Men det er også derfor, det tager så lang tid at varme den op. Der er et kæmpe energilager i sådan en aluminiumsklump ude på enden der. Jo. Nu er det godt. Ja, den er også ved at løbe, eller når ikke noget tilført brændstof i lang tid nu. Hvad er det der? Er det... Hvad? Er det... Det er et stempel, der sidder inde i glasfiberen. Det er meget sjovt, man kan se det igennem, når det kører. Jeg tænker også, hvad er det? Hvor der var indbanen. Nej. Og hun kører det langt tilbage. Den kører rigtig langt ud bagefter. Men det er så også derfor, den tager 5 minutter at starte op, ikke? Ja. Men altså lige nu kører den hurtigere end alle de andre gjorde, så... Ja. Jeg kunne ikke lade den stå alene, da den kører hurtigt, fordi så hopper den, og så... Ja. Hmm.